Jeg glæder mig så meget til at se det her. Battlefield 4. Jeg kan ikke vente virkelig. Jeg har ventet siden Battlefield 3 kom ud. Så tænker jeg bare, Battlefield 4, det glæder jeg mig til. Bare sådan lige Battlefield. Jeg har slet ikke tænkt på Battlefield 3. Jeg har bare tænkt på Battlefield 4. Og nu kommer betaen. Husk nu, det her kun er betaen, så det kan godt være, den er fuld af glitches og alt muligt shit. Okay, nu kan man... Wow. Wow. Jeg vil gerne spawne hos... Nej. Okay, ja ja. Hvad retter mig? Jeg kan ikke spawne hos A, så jeg spawner bare hos min ven, fordi han er min ven. Og vi har en assault rifle. Jeg kan ikke se, hvad det er. Min første kill. Yeah, yeah. Oh, you little bitch! Okay, nu skal jeg ikke være for vild. Okay, det var assault. Vi spiller lige med assault. Så jeg prøver lige assault først. Som det første. Det er der en derhen. Jeg skal prøve knife en. Det her, det er så nice. Okay, jeg kan ikke se nogen her. Oh shit, jeg tror jeg lige at stikke af. Oh piss! Oh shit, jeg er bare så koncentreret. Vi kan lige gå ind og se noget. Okay, ja ja. Jeg skal nok lære det her senere. Men lad os gå ind på video. Auto. Ultra. Field of view. 120 selvfølgelig. Hot size, hvis det er lidt højt. Motion blur, det gider vi sgu ikke have det. Så tager vi lige colorblind. Nej, det gør vi ikke. Nu ser det helt vildt mærkeligt ud. Oh shit, hvad skete der nu? Objective Alpha has been neutralized. We have now taken Objective Alpha. Min skærm blev lige pludselig lille. Det er fordi den er på... Sådan der. Så I så grafikken. Okay, nu skal vi se grafikken. Hvor skal vi spawne? Jeg vil gerne spawne hos A. Kan man også det? Shit. Det kører sgu da meget smukt. Måske er lyden ret højt, men det må I leve med. Shit. Han er sgu der. Fucking snyde. Okay, nu går vi lige på audio. Fordi, altså, man skal lige skrue det her ned og sådan. Det er rigtig højt. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg laver. Jeg er bare glad for, at Battlefield er kommet. Okay. Så jeg er USA. Det prøver jeg. Jeg tror det her, det er en AK-12. Det er sådan en AK-47, der skyder hurtigt. Og den skyder med meget... hvad hedder det? Store skud. Wow, det er meget anderledes, når man løber. Shit. Wow, hvad skete der lige der? Draw. Hvad mener du med draw? Men Battlefield. Den er fuld af glitches. Det her, det var Battlefield, min første runde nogensinde. Og det her, det vil jeg sige, det er det bedste spil, jeg nogensinde har spillet. Det er bedre end Battlefield 3, det vil jeg sige. Og jeg er meget glad. Og det så ud som om der er... Man kan snakke med folk. Hej, det er Peter fra 2Gamer som en account. Og det her, det er Hvor jeg viser jer support. Skal vi gøre det til support? Ja. Lad os se, hvad for nogle våben support har. De har en grenade launcher, en pistol. Lad os se, hvad for nogle. Jeg har ikke rigtig nogen iron sight, sådan noget. Så jeg kan ikke sætte noget på den. Og lad os se min primary weapon. Den ser ret god ud.
DMR, shotgun, carbine. Jeg har ikke noget andet. Men I kan se, at nu er alle de her våben, det er til alle. Carbine, det er sådan... Det er på en måde sådan top machine guns og sådan forskellige. Shotgun, det giver sig selv lidt. Og så LMGs, det giver sig selv. Og så min camo, der er default. Det er det, vi vælger. Ammo pack. Jeg tror, ammo pack, det er sådan en lille en. Og ammo box er en stor en. Jeg tror også, man kan læse det her. Så den giver lidt mindre, men den er også mindre i sig selv, så. Jeg er lidt i tvivl om, hvordan man spawner. Sådan der. Jeg skal bare klikke på et sted. Jeg er ikke helt sikker på, om... når man får det rigtige spil, om man så også får sådan nogle... Hvad hedder det? Our Insights og sådan forskellige. Kan jeg se T. Så får jeg den store. Måske, jeg ved ikke om det er bare mig, men måske det der for meget. Altså 120 field of view. Og vi så, selvom jeg døde lige der, så var den faktisk ret god, den der LMG. Det er ikke ligesom i det gamle spil. Men nu tager vi en længere scope. Så kan vi se om ham der pigge der. Det gør han ikke. Nu tager vi den lille igen. Nu tager vi den store. Nu tager vi den lille. Og jeg kan virkelig ikke fatte, at jeg spiller Battlefield 4. Prøv at se det der, det skulle da bare nice. Jeg forstår ikke virkelig, hvordan Call of Duty har en chance. Motherfucker. Han troede lige, han kunne nakke den bedste af de bedste. Oh shit, der var der for mange. Men det er meget anderledes. Og den her, det ligner sådan en game mode, der... Der er sådan noget, hvad kan man sige, lille, hvis man kan sige det på den måde. Hvor at man er ret tæt på flagene og sådan noget. Jeg vil sige, at det her, det er en meget anderledes spil end Battlefield 3. Det er slet ikke det samme. Og det kræver også faktisk ret meget. Ikke så meget, fordi jeg kører på ultra, og jeg filmer lige nu, så... Og jeg kører på 60 FPS hele tiden. Skal vi lige se på en pistol, hvad du sagde? Men ikke... shit, jeg kom til at kaste en granat. Nej, det gjorde jeg ikke. What? Kan man ligne? Jeg tror ikke, de helt har lavet det endnu rigtigt. Men I kan se, at man kan ligne. Prøv at knife nogen. Okay, der er en af mine venner, der spawner hos mig. Jeg er virkelig mundlarm, hvis man kan se det på den måde. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Ja, det er awesome. Det er helt anderledes. Jeg ved ikke engang, hvorfor man siger, at cut er bedre. Det er bare sådan, Battlefield 4. Woohoo! Det bedste i hele verden. Cut. Is this a joke? Oh shit. Han har ét liv. Ja, det var ret uheldigt. Men nu skal vi lige få os... Jeg vil gerne prøve at skaffe... Ikke skaffe. Prøve at få den der frem. Der. Den har jeg prøvet at få frem. Nu må vi bare ønske, at den ikke er overpowered. Eller underpowered. Det kan meget vel være. Oh shit. Det var sgu da hurtigt at nakke ham der.
Og I kan se det der lys derhen. Man tror, det er et spiller, men det er det faktisk ikke. Og nu er der er ikke suppression. Det er jeg meget glad for. Jeg kunne ikke lide suppression, faktisk. Ja, jeg forstår ikke helt den her endnu. Oh shit, der kommer ingen lige bagfra. Selvom det her er beta, så er der faktisk ikke så mange bugs og sådan noget. Eller, jeg har i hvert fald ikke mødt nogen. Jeg har ikke stødt på nogen. Jo, den der mærkelige en, hvor man nogle gange så lader man som om en parachuter. Det er det eneste glitch, jeg rigtig har prøvet nu. Sådan der. Og I kan se, at den der, når man trykker på T, den er meget. Man kan bruge den til mange ting. Ja, den er ret god. Og bipod. Jeg har bipod på den her. Hvordan kommer den op? Jeg tror ikke, man kan. Jeg tror ikke, de har lavet Levolution oveni en. Men I kan se, når jeg løber, så er det... Jeg ved ikke, om man kan se det, men det er ret mærkeligt. Især når jeg hopper og bevæger mig ud til siden. Så vi spawner her hos min ven. RPG, men den havde jeg i forvejen. Okay, this all report to. Jeg skal lige se. Hvor smukt det ser ud. Så kan jeg lige gøre sådan her. Ah, det er mærkeligt ikke gøre det nu. Yes. Se hvor godt det her det er. Oh shit, det er sådan en lille baby machine gun. Og her, man kan se, nu kan man se, hvor tingene ligger. B. For hvad? Nå, så kan man se, hvor mange skud man skyder gange. Man kan se dernede, så skifter den over til en. Så skyder jeg kun ét skud, og så skifter jeg over til fuld, så skyder den mange skud. Oh shit. Tak for det, sniper. Men vi skal også få prøvet sniper. Men vi skal lige først prøve den her class. Og det er engineer. Det ser ud til, at man har længere deploy time, eller hvad man kalder det. Jeg kan ikke engang huske det. Men det er også det, det er lidt lige meget. Det handler bare om at se spillet. Den her, det er den eneste map, man kan spille lige nu. Jeg tror også, det kommer til at være den eneste, man kommer til at spille i lang tid. Jeg kan se en anden helikopter oppe i luften. Oh yes, spot i den her helikopter. Jeg vil gerne nok komme til sniperen, der var her. Jeg vil gerne gå bagfra, for jeg vil gerne prøve at knife. Så vil jeg se, hvor godt det er. Ah, det må jeg sige, var tæt på. Yes! Yes, jeg gjorde det. nice nok. Ja, nice nok. Det er lige så tilfredsstillende som i Battlefield 3. Så jeg er glad for, at jeg knifede ham der. Kom nu, ram. Jeg vil gerne... Jeg ved ikke... Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal lave. Der er bare så mange ting, man kan... Jeg tror, jeg skal... nødt til at tage sådan en pose for at hyperventilere. Der er nogen her, tror jeg. Nej, det er der ikke. Der burde være nogen her. Se. Oh shit, sniper. Okay, det var jeg ikke forberedt over, eller hvad man siger. Oh shit. Og vi kan prøve at prøve at komme på det her båd. Og vi kan spawne. Nu kan man skyde, mens man svømmer. Det er ret godt, fordi nogle gange, når man hopper ned i vandet, så var man så kunne man ikke gøre en skid. Men jeg tror også nu, man kan
Ikke endnu, men jeg tror, de gør sådan, så man kan dykke senere i spillet. Og spillet, nogle rigtige spil kommer ud, official game kommer ud. Okay, det her det er sådan en pick-up weapon, som man kun kan tage op. Wow. Det er sgu nice, den her. Jeg havde ikke forventet, at jeg fik den her. Men ja, det her det er sådan nogle våben, man kun kan tage op. Nu er jeg lidt bange for at gå ned til vandet. Åh, oh, shit. I så... jeg er one-hitted. Men I skal ikke være bange for, at det er nogle våben, man kan få. Eller noget. Det er nogle våben, som man finder rundt omkring. Så lidt noget vigtig info. Det er, at jeg prøver at lave sådan en video, hvor jeg skriver support, hvor jeg viser det, han har. Og så viser en speciel map. Lige nu kan jeg kun vise den her map, og jeg tror ikke, der kommer flere. Så jeg kan kun vise den her map. Og så viser jeg en speciel class. Og lige nu viser vi engineer, hvis I ikke kan se. Åh, oh shit, det bliver skudt på. I så, at der var lidt suppression, men det er først, når han skudt rigtig meget på mig. Jeg troede kun, at man fik suppression, hvis man blev skudt af LMG's. Okay, jeg er den sidste mand i min squad. Hvis vi alle sammen dør, så mister vi alle vores perks. Det er sådan noget nyt noget. Hvis man får squad wipe på hinanden, så mister vi alle deres perks. Okay. Jeg ved ikke lige, hvad det der var. Hvis I så det, så skudte jeg rigtig meget på ham. Men skal vi se, om vi har nogle andre våben? Nej, det har jeg ikke rigtigt. Desværre. Det ser ud til, at engineers nu kun har light machine guns. Eller ikke light machine guns, short machine guns. Og det giver på en måde mening, fordi de er jo inde i tanks, og de skal jo være i sådan close quarters. Så hvorfor skal de have sådan en kæmpe carbine? Så passer det bedst med en mini som den her. Okay. Skal jeg få ham der sniperen ned? Skal lige prøve at gøre noget? Jeg vil gerne prøve at skyde ham der tanken. Flag. Jeg hører nogle fjender her. Jeg vil gerne prøve at counter-knife, hvis der er nogen, der prøver at knife. Der er ikke nogen her. Der var nogen lige før. Det er sikkert gået. Og det ser ud til, at man nu kan bruge chat. Hello. Jeg ved ikke lige, hvad chat er. Jeg er i gang med at lære styringen, bare så ved. Vi har ikke til det, jeg plejede at spille med. Oh shit, der er pressen lige der. Jeg kan lige prøve at flanke ham. Der er en derhen. Okay, jeg vil gerne have ham der. Jeg er dum sniper. Men skal vi sige, at det er nok for engineer? Jeg har ikke rigtig vist ham, fordi jeg ved det ikke. Jeg skulle måske have taget en close quarters map. Men nu får vi at se sniper, som faktisk er en af mine yndlingsklasses. Se hvordan det vil gå. Ja, det ser ud til, at jeg har 12 times zoom. Det ligner det, i hvert fald. Oh shit. Jeg må løbe. Ja.
skal være meget opmærksom, fordi man er ikke vant til alle de nye steder, der er kommet og sådan forskellige. Jeg kan lige... Og nu er det faktisk sniper, der har... 7... Skal vi lige se... Nej, det er kun times 7. Og så havde jeg sådan en, der zoomer for mig. Okay, nu har jeg kun times 7. Det vil være bedre. Og jeg spiller som Chinese. Som om det er sværere eller sådan noget. Rigtig svært. Dumme sol. Okay, tak skal du have. Hvorfor kom den ene spiller? Jeg kan lige prøve at vælge en anden spawn, fordi ham der er faktisk ret dårligt sted. Og ham der, det er han også. Så jeg spawner her. Skal vi se... En range meter, tror jeg. Sådan en til at finde. Skal vi lige se... Wow! Wow! Kan I se, hvor langt han kaster den? Og nu kan man vælge en French. Okay, lige nu behøver jeg ikke at sætte det til noget range, fordi jeg ikke er så langt væk. Åh, pis. Helikopter. I må meget undskylde, jeg ikke rigtig kan vise jer, men... Jeg kigger bare på, hvad der er rundt omkring og sådan noget. Grunden til, at jeg kan spille så godt i Battlefield, det er, fordi jeg ikke behøver at se på alle de der detaljer og sådan noget. Men her, det er som om, man skal gøre det. Okay, lige nu er jeg suppressed. Kom nu, dræk ham. Der var en lige fra der. Så faktisk snipers er blevet meget, eller ikke sværere, jeg ved det ikke. Det finder jeg ud af, når jeg spiller lidt mere. Jeg tror ikke, jeg mangler at vise nogle classes, og så vil jeg bare spille lidt mere spillet, så I ser mig tabe. Så vil jeg filme nogle forskellige games, hvor jeg vinder og sådan noget, og hvor jeg kan vise dig de forskellige classes ordentligt. Lige nu kan jeg ikke rigtig vise den, fordi jeg skal lige lære den og sådan noget. Fordi det er meget anderledes. Det er meget anderledes. Den er den store, der står ved. Og så vil jeg prøve at filme den der bygning, som falder ned. Det er den der i midten. Fik vi overhovedet nogle kills? Ja, det gjorde vi. Det er da altid noget. Hej, det er Peter fra 2GamersOneAccount. Og det her var first impression på Battlefield, hvor jeg viser jer alle classes. Jeg er måske ikke så god til spillet endnu, men jeg skal bare spille lidt, og så bliver jeg god. Og jeg prøver at lave nogle mere professionelle videoer, hvor jeg får kills, og ikke bare er dårlig, som jeg plejer altid at være. Men jeg skal bare spille spillet, og så skal jeg nok lære det. Så der kommer, I skal forvente flere Battlefield videoer i hvert fald. Også nogle, hvor jeg viser de der forskellige pickables, de forskellige våben, som man kan tage op. Det skal jeg nok vise jer. Og tak for I så meget.